Hej, jeg er Kasper Andersen 123. Jeg vil vise jer det her korttrik. Og I kan se, her er et helt almindeligt kort. Ja. Godt. Og nu vil jeg bede dig om at sige stop. Stop. Så tager vi lige dit kort her, og det er det her. Ja. Det putter vi ind i bunken igen, og putter den anden bunke ovenpå. Og så blander vi på den her måde her. Det kan godt være, du synes, den er lidt underlig, men sådan blander jeg. Godt. Og hvor tror du så, at din kort ligger? I midten eller i toppen? I toppen. Så jeg ser, at jeg faktisk kan bladre ind til dit kort, som ligger her i midten. Sygt. Så lægger jeg det ind i bunken igen, og så blander igen. Hvor tror du så, det ligger nu? I midten eller i toppen? I midten. Så kan jeg vise dig, at det faktisk ligger her i toppen. Men hvis jeg så lægger det i toppen, og så tager den her og lægger den ind i midten, hvor ligger den så nu? I midten. Nej, den lå faktisk i toppen. Men du kunne jo faktisk heller ikke gætte forkert. Din kort ligger jo over det hele i bunken. Så det var det